I torsdags holdt ølentusiasterne deres egen J-dag på Færbar i Aarhus. Ølene, der blev serveret, var nøje udvalgt. Så fuld sjæl blev så glad, ryst af din tunge smerte. Et barn er født i Davids stald, til trøst for hvert hjerte. ØJ-dag adskiller sig fra den almindelige J-dag. Fokuset ligger et andet sted. Så kan man sige, at man skulle have mere fokus på kvalitet og på forskellige smagsoplevelser, end der skulle være på store mængder og let påklædte piger. Baren tilbyder 18 forskellige juleøl, men ikke alle ølentusiaster regner med at komme hele vejen rundt på en aften. En 3 stykker, det er jo kun torsdag. Primært, og det er unge, og det ikke er ret gamle øl, så modner vi hurtigere på fad, fordi der er mere øl sammen. Der er ikke så meget emballage, der skal arbejde. Så den er lidt mere frisk. Den her har sådan en note af mandler og kirsebær og sådan frisk 8,5% øl på. Man kan nok snakke. Den er god. Når jeg ser sådan en juletuborg, så tænker jeg på, at jeg har set sådan nogle blindsmagninger, der er blevet lavet på strøget, og hver gang bliver det den, der ligger i bund. Og en Tuborg juleøl kommer på bordet. Jamen umiddelbart, når du sidder på Færbar, er min umiddelbare lyst, at jeg skal smadre den og få den langt væk, fordi vores mål er at vise, at vi kan noget mere og noget bedre. Nej, det er nok en øl, jeg vil vælge at hurtigt fjerne fra bordet igen.